bass drum. Bass drum. Oh, bitch just got owned. Nej, nu owner jeg ham tilbage. Okay. Okay. Skrædder okay nu. Okay. You should not defy nature. Predicted, predicted. Psychic toast. Wow, de kommer bag på mig. Oliver, de kommer bag på mig. De kommer bag på mig. Oliver, jeg tager ikke. De er så spooky. Se på det der. Se der. Boom. Jeg synes han er så mega tanky, ham der taler. Hvad sker der? Jeg ved heller ikke hvad der sker på det. Jeg vil have blød. This is red. Red. This is red. Man, I always wanted to be a baker, but I can't be a baker. I gotta kill stuff. No, it's because this is baking. Epic meal time with Italian guy. Hvad er det der, crit? Nej, det var et normalt hit. Man kan ikke crit med den. Jo, man kan. Nej, man kan ikke. Jo. Det har de lavet om. Nej! Why? Best KS in the game. What? Oh, God. What? Hello. My profession. Shut the fuck up. You know, now that I think. Oh, that's a boy tonight! Ja, han brugte døjle på et tidspunkt, bare ved at kigge på mig. This is Baker! Baker! This is Baker! Baker? This is Baker! Ved du, jeg tænker, kom nu, jeg tænker. Jeg tager lige deres tower, og så går jeg B, drenge. Okay, jeg skal have en Moonfair Spellblade. Og en Eller jeg håber, vores minions når ikke at vinde. Lad lige være med at vinde, Oliver. Oliver, gud farm. Jeg skal bare have lidt farm, bare rolig. Nej, ikke der. Så tager vores minions deres. Skal en rejuvenation beat nu. Peter, se mine items. Prøv lige at vende. This is mad. Yes. Ush. Ush. Just wanted to be Baker. True. Guys. Society nowadays. Prøv at se mit bill. Ultra sad face. Ultra sad face. Hey, did you say lige der med en minute? Ja, det er derfor. The Snoop Team. Peter, se mine items. Prøv lige at vente lidt. Jeg skal lige se på ham der. Talon, han bliver raped af super minions. Han havde alt livet tilbage. Når han går op top igen, så bruger jeg alt det op. Det her er en af de få gange, hvor jeg spiller mod en Rammus, så jeg ikke bliver knæbet.
Wow, det er sjovt, man. Nej, Oliver, du er en tart. Oh my god, så nu bliver de greedy, nu bliver de greedy. Ja, lol, hvordan fik jeg det kill? Jeg ved det ikke, jeg er også ligeglad. Jeg kommer her. Oh fuck! No! Jeg trollede ikke. Hallo, vent lige, vent lige. Jeg skal lige have en emblem af valder, sådan der. Nå, jeg skal lige have valder. Jeg elsker mit liv.